velkommen til Vedersø, og specielt lige nu til Vedersø Kirke, hvor Kaj Munk var sognepræst fra 1924 til sin død i 1944. Første gang han prædikede i Vedersø Kirke var den 1. januar 1924, hvor han havde sendt en ansøgning til menighedsrådet om at blive sognets nye sognepræst. Og der inviterede man Kaj Munk til at prøvebrænde den 1. januar nytårsdag 1924. Den anden sidste prædiken Kaj Munk holdt i Vedersø Kirke holdt han på 20. årsdagen derefter, nemlig den 1. januar nytårsdag 1944. Og der stod han her, hvor jeg står nu, og holdt sin hånd på træknuppen, der er på gelænderet op til prædikestolen. Han var ikke i præstekjole i ornat. Han havde beordret, at lysene skulle slukkes. Selv andre lysene måtte ikke være tændte, fordi han mente, at det var en sorgens dag. Og det var det blandt andet, fordi det var gået op for ham, at mange af hans sognebørn gik tyskernes ærinde. Og det anså han for landsforræderi, hvad han et ord, som han direkte brugte over for sine sognebørn. Derimod så priste han i sin anden sidste prædiken den danske modstandsbevægelse. Det var meget modigt gjort, men han gjorde det. Kaj Munk var en modig mand, der gik i døden for det, han troede på. Man ved, at der var to nazister, som overværede Kaj Munks anden sidste prædiken. Kirketjeneren havde set, at der var både to nazister ind i kirken, og det er sikkert dem, der er årsag til det. Med de ord, som Munk brugte i sin prædiken imod besættelsesmagten, der er det sikkert dem, der har givet Hitler en briefing om, hvad der var blevet sagt, og så kom ordren, at Pintergruppen skulle søge her til Vedersø og hente Kaj Munk. Nej, de skulle ikke hente ham. De skulle myrde ham i præsteborgen. Men da nazisterne, Pintergruppens folk, opdager, at der er børn til stede, fordi det gik op for dem, at det frygtelige, som de havde hørt, måske kunne ske med deres far, det var nu under kraftig opsejling, og derfor brød de ud i brug. Og det var årsagen til, at man valgte at tage Kaj Munk med, hvor han naturligt gik til Hørgelunde Bakke ved 15 km vest fra Silkeborg. Det var underligt, at man kunne føre så langt. Lise Munk, Kaj Munks enke, hun undrede sig også meget derovre. Men der er nok en historie, der fortæller det, men det vil tage for lang tid at komme frem af det, fordi I er her jo ikke i så lang tid i dag. Den sidste prædiken Kaj Munk holdt han dagen efter den 2. januar 1944, hvor han døbte et barn, der blev det sidste dåbsbarn for ham. Kirken her er fra ca. 1150. Det er en fattig vestjysk landsbykirke. Forfatteren Hans Kirk skrev engang en bog, der hed Danmarksrejsen, og der er han også i Vedersø, og beskriver kirken her, og Hans Kirk skriver, Vedersø Kirke er absolut ikke større indvendigt, end den er udvendig. Der er ikke plads til ret mange, og det kan måske også undre, at Kaj Munk med de evner, han havde, valgte et embede så langt mod vest, og så lille sorg og modfød, som han gjorde. Jeg ved ikke, hvad årsagen er, men i hvert tilfælde så havde embedet været ledigt i 5 år, da han søgte. Og der fremgik det netop, da stillingsopslaget i Kristi Dagblad, at Vedersø havde været uden egen præst i 5 år. Og så tænkte Kaj Munk, du må være manden, og så søgte han kongen. Han betænkede sig dog i forvejen, at præstebogen skulle være fjerdingen. Ellers ville han ikke noget.
Det er en lille kirke, og på prædikestolen stod Kaj Munk stort set hver søndag, hver helligdag i samfundet 20 år. Det er en fattig landsbykirke. Det kan man se også. Der er jo ikke nogen glitrende udsmykning herinde i kirken. Der er en prædikestol med nogle herlige malerier, hvor hvis I går tættere på, så kan I se, at der er fugletræk på dem alle sammen. Det har måske passet Kaj Munk vældig godt, at der var det, fordi han var en ivrig jæger. Og derom kan der fortælles mange gode historier. Over døren er der en tympanon, der i udhugningen viser frugtbarhed i kraft af solen, billedet af solen. Og så er der en figur, som man tolker som et menneske med et, ja, i mundskyld, jeg siger det, vi bliver nødt til et erigreret kønslæg. Og det viser jo også frugtbarhed. Så man mener, at tympanonudsmykningen er et kompromis mellem hedenskabet og kristendommen. På nordvæggen hænger et krucifiks. Jesus Kristus, den korsfæstede, bag hans hoved, kan I se solen, der er opstandelsens lys. På de fire planker er der knopper eller blomster. På den vandrette planke er der 12 knopper eller 12 blomster. De symboliserer hver knop, hver blomst symboliserer de 12 disciple. På den lodrette korsstolpe er der på oven 4 knopper. Og det er en knop for hver af evangelisterne. Og på den nederste del af den lodrette korsplanke er der 14 knopper, der skulle symbolisere de 14 hvilestationer, som Jesus havde, da han gik slæbende på sit kors ud mod Golgata på Via Dolorosa.